at præsentere Batbiler. I Gotham må skurkene tage sig i jagt. Der er et nyt Bat-team, og de er klar til jagt. Ja, Batman og Robin, de er seje som få. Og må have køretøj, at de kan stole på. De er Batbiler. Jul ved jul, står de klar. Batbiler. Slås for deres mange par.
virker verden grå. Bare smil, det hele skal nok gå. Er du gået i stå, går det nemmere med ja. Stol på mig, du skal nok klare dig. For tro skal intet nej, bare du lærer på din vej. Livet er evig forandring. Evig forandring. Livet er evig forandring. Alting ordner sig. Alting ordner sig, alting ordner sig, alting ordner sig. Har du et problem, må du få det ud af dit system. Løs det, kom afsted. Så hvis solen er der skinne ned. Der er evig forandring. Evig forandring. Livet er evig forandring. Alting ordner sig. Alting ordner sig. Alting ordner sig. Alting ordner sig.
Kasper. Der er stor begejstring i luften her på det fantastiske Gotham Bilshow, fordi en særlig VIP-gæst lige er ankommet. Batman, vil du svare på et par spørgsmål? Jeg er bange for, at jeg ikke har... Du har taget den berømte Batmobil med her i aften. Hvad gør bilen her så speciel? Jo, mange ting, men jeg vil helst ikke komme ind på det. Batmobilens vigtigste egenskab, når det kommer til kriminalitetsbekæmpelse, er tydeligvis fart. Hjælp mig lige, Batman. De her elektroniske hydrogenjetmotorer gør, at bilen kan gå fra 0 til 100 på cirka... 2 sekunder. Og hvad med dens værktøjsbælte fuld af spændende anordninger? Kan du fortælle os mere om det? Batman? Jeg taler ikke om Batmobilens specialudstyr. Nå, men heldigvis har vi nogle optagelser. Virkelig fantastisk! Mange Gothamitter har også set Batmobilen respondere, når du har brug for dens hjælp. Vil du kommentere på det? Nej. Jamen, så ser vi bare nogle optagelser, hvor den gør det. Åh, Batman! Åh nej! Åh nej! Batmobilen er her om alderdagen! Så sejt! Wow, Batman, du fanger ham! Batmobilen skider håndlært ud! Det var så sejt! Wow! Imponerende! Det virker som om, at bilen kan tænke selv. Nej, det ved jeg nu ikke. Teknologien bag Batmobilen er så avanceret, at det ikke er til at sige, hvad den virkelig kan. Er du okay? Ja, jeg forstår bare ikke, hvordan... Du sagde det jo selv. Det er virkelig ikke til at sige, hvad Batmobilen er i stand til. Virkelig? Jeg der om en bil, han har en stor elektrisk motor og er fuld af stil. Han er noget specielt. Super bad vind, så mild og rar, men hvis du pynser på noget, er du bare i far. Han er virkelig en held. Og han er buff, sej, snører en stor som et godstog. Han er buff for dig og for mig. Buff, sej, så stærk som få og giver aldrig op dig. Buff, sej. For en skurker har det skræmmende syn. Han er en monster truck, som vogter over byen. Han er basker enorm. Og med Batman i sit førersæde gør han alt, hvad han kan. Han er aldrig rar. Buff, han er altid i topform. For han er buff, sej, større end stor som et godstog. Han er buff, sej, for dig og for mig. Buff, sej, som få og giver aldrig op dig. Buff,